på vores snitter her, der har vi selvudluftende bremser. Og de selvudluftende bremser, de bliver selvudluftet med et tryk på 1,6 bar. Her er selve bremsecylinderen, som vi egentlig udlufter. Det har vi herinde på bagsiden her. En drøvel og en kontraventil. Drøvelen får vi bare lukket lidt olie ind. Og kontraventilen får den selvfølgelig lukket af, når vi bremser. Så fylder den jo olie ind her bagfra. Fylder rummet op her. Men det 1,6 bar, det er jo ikke nok til at bremse noget. Så den holder det bare fuld. Og så trykker den her baglands op. I vores, i vores hovedcylinder. Her i vores hovedcylinder, der kan man se her. Der kommer det ind her, hvor fjederen er. Så render det op i det lille rum, der er her ovenfor. Og så kan det rende ud i rummet her bag. Og så kan det rende til tank. Så den måde har vi olieflow igennem vores bremser, og de udlufter selv. Grunden til, at vi har de her 1,6 bar, hvis vi følger det tilbage her, så skal vi lige skifte diagram op til A her. Der kan vi se stussen, der kommer her, hvor er tanken. Det går herop og går herover. Og så går det ned her, og så holder den på, så holder den på tanktilslutningen med 1,6 bar. Og den måde, så har vi et tryk på tanktilslutningen på 1,6 bar, som gør, at vi kan selvudlufte vores bremser. Samtidig så gør det også ved, at den holder 1,6 bar her. Det gør, at den passer olie igennem vores oliekøler med 1,6 bar også. Og det render igennem oliekøleren og så frit til tank. Hvis ikke vi havde den her, så ville vi... Hvis den her den ikke var der, så ville vi heller ikke have køling af olien. Fordi så ville olien jo ikke rende igennem køleren, for det er sværere end bare at rende direkte til tank. Så den her, den sørger både for, at vi kan gøre det der med at selvudlufte vores bremser, men den sørger også for, at vores olie det bliver trykket igennem køleren. Noget af det, og resten render selvfølgelig igennem.